også en gang til. Fuck, laver du, mand? Så sidder du bare og filmer mig, eller hvad? Han har bare lige været læst måske. Fanden var jeg fik fjernet det der make-up der, som jeg havde på i går. Hvad laver du? Hvorfor sidder du og filmer mig? Er det sjovt, det der? Kommer jeg på YouTube? Eller på Facebook? Så kommer med dig. Hvad har du at sige til kameraet? Lort internet bare. Jeg tror mere, det er din computer, der er dårlig. Jeg gider ikke snakke med den. Okay. Hej Lars, nu filmer jeg dig. Hvor gør jeg det? Hvorfor er jeg så fucking shitfaced? Nej, det er